Trækken og brændstof. Ja. Betydning. Derfor vil jeg gøre præcis det samme, som Martin lige har gjort, blot i en meget større målestok. Og med mange færre optræning der. Har du lige hurtigt ikke noget, der kan lyne? Det er godt. Du skærer min høve. Det er lige en teknik, han lige skulle lette, altså. De brænder jo op i stangen. Totalt brænder op i stangen, så det er lidt kaldt. Ja, mine damer og herrer. Nej. Nu kommer den svære, mine damer og herrer. Ja, vildere. Så kommer han ned fra jer. Ja. Mine damer og herrer. Se godt efter, der kommer et kast. Der. Mange tak. En stav godt, mange stav bedre. Martin, det samme med 2. Ja. Martin. Ja. Mine damer og herrer, Martin vil nu sætte livet på spil for jeres fornøjelses skyld. Og det er brandsikkert tøj, de har på. Ja. Det er næsten om at bu. Så vildt er der lige over til. Ja, først må I skægget. Mine damer og herrer, vi skal til at lave et helt ufatteligt farligt trick. Derfor, børn, skal I holde godt fast i jeres voksne. Vi vil nemlig lave intet mindre end en 3-mand høj. Jeg kan forstå, at I ikke ved, hvad en 3-mand er. Lad os tillade mig at forklare. En 3-mand er en mand, som står over på en anden mand, og så er der en 3-mand, som står over på de 2 mennesker, som står der. Okay? Altså, 3-mand høj. Hvad? Skal det være vildt? Ja! Skal der være ild i? Ja! Skal vi sætte livet på spil? Ja! Okay, skide godt, vi gør det bare. Vi starter med 2-mand høj. Første mand, Martin. Anden mand, Sofie. Nej. Det er også meget sagt. Anden person, Sofie Kyst, mine damer og herrer. Vi starter med 2 mand i uviddet. Ja. En mand er de skal være mere om ind i den her 3-mand høj, og så vi tæller ned fra 3 sammen med mig.
Okay, så er det forlys. Sejt nok, så var det ikke ham. Nå, okay, jeg ved ikke lige, hvem det var. Der var ingen anden, der ikke talte med. Der var en derovre, der ikke talte med. Så vi tæller ikke med, og så altså. Okay, så klapper vi på lårene. 3, 2, 1, nu! Så var det godt igen. Og det var det, Anna. Så vil jeg få en anden. Ja, skal det være en bil? Ja! Så får I det nu! Johanne, vil du stå bagved Anna? Johanne, du skal stå bagved. Nu kommer nummeret med dødsringen! Ikke rammer Christine, så fyrer de altså. Ikke desto mindre er det utrolig farligt. Det er Sofie, du skal til. Hvad? Jeg? Du skal. Det er jo pisse farligt, det der. Det kan jeg ikke. Det vil nogen mene. Okay, så jeg varmer lige op, så. Så jeg står derovre. Ja, det var så. Okay, pas på, men Martin, kan du så ikke spille lidt? Måske. Den er rigtig varm, den her. Ja, billedet. Ja. Ja, skide godt. Musik. Ja. Vi tager Anna. Det bliver varmt. Skal den op? Ja. Ja. Det er skide farligt.